Velkommen til Skjoldbyrne i Ringsted. Jeg er Jonas Gram, ambassadør for Macallan i Danmark. Og med mig i dag har jeg fornøjelsen af at lave en unboxing sammen med Mads, som også er a.k.a. Whisky-tossen. Tak for det. Så velkommen til, og Tusind tak. jeg tror, vi skal gå i gang. Det er spændende. Det er jo en stor udgivelse det her, og en super limited release. Man skal være 2 til at pakke den ud. Ja, minimum. Jamen det er også lidt med ærefrygt, ikke? Altså, Det kan man sige. Du hiver bare lige ud herovre. og hvordan er det, det er? Det er noget med, at det kom faktisk bag på mig, at det var simpelthen brødrene fra El Cellar de Can Roca. Det er selveste Roca-brødrene, som er med på den her nye serie fra Macallan. Hvor det handler om, at de rejser rundt til ikoniske byer i verden, som har et meget, meget vigtigt kulinarisk udtryk. Der er en vigtig ting her. Please use these gloves provided with handling this product. Okay. Så, Men det går lige nok, det er med skumgummi. det går lige nøjagtigt. Hvis du tager handsker på, så kan jeg prøve at forsøge at lave lidt ekstra arbejde her. Nå, hvad siger du? De rejser rundt til byer, og de starter i London? Ja, præcis. Så den første udgivelse, det er så London, hvor de så rejser til med vores master whiskymaker, Stephen Bremner. Ja. Og simpelthen får essensen af den her ikoniske kulinariske by. Og meningen med det hele, det er jo at få den her essens ned i en whisky, så man får udtrykket, Londons kulinariske udtryk, ned i whiskyen. Så dybest set, hvis man kunne nyde London i en dram, så ville det være den her. Lige præcis. Og vi kan prøve at løfte op, og serien den hedder simpelthen Distill Your World. Den første udgivelse, det er London Edition. Og så kan man også regne ud, at det er den første i serien. Der kommer flere. Hvor mange? Vi kan ikke afsløre, hvor mange. Vi kan heller ikke afsløre, hvilke byer der kommer. Men for den sådan gængse Macallan lover, så kan man måske tænke sådan de andre serier edition. Jeg gætter bare. De er kendt for at have en 4-6 i sådan en serie, så man kan jo... Jeg mener, de twister den og tager 7. Ja, Det kunne også godt være. man ved aldrig. Men hvis vi løfter silkeklædet her, så kan man jo lige se den fantastiske og meget utraditionelle indpakning fra Macallan, hvor man simpelthen ser et 3D-kort over London by. Okay. Man kan se, at Themsen kører simpelthen igennem her i midten. Den røde farve, det gamle London med de gamle mursten. Og, altså det er en vild æske det her. Jeg ved ikke, har du set noget lignende fra Macallan før? Aldrig. Det plejer at være meget traditionelt, ikke også? Så den er ret vild. Og en af de ting, jeg også lagde mærke til, det var også ABV'en. Den er ret høj. ABV'en er ret høj, 57,5. Ja. Og det er jo et udtryk, de har valgt i samarbejde med Roca-brødrene, for at få det rigtige udtryk i whiskyen. Samtidig med, så er den lavet ud fra kun 6 first fill europæiske Oloroso sherryfade. Okay. Så det er de 6 fade, der også gør, at den er super limited på verdensplan. Kun 2.000 af den her flaske. Der findes kun 2.000. Kun 2.000 i hele landet. Så man kan sige, nu er der landet en her ved Skjoldbyrne i Ringsted, og så der bliver sikkert rift om den. Ikke bare Men den bliver vel sat til salg i dag? Det håber jeg, Lars er klar på. Okay. Og må man spørge, hvad den koster? Ja, den ligger hvis man er heldig, omkring 30.000 i udsalg. Okay. Så Super fint. Godt. grunden til, at jeg lige vender den her, det er fordi, vi har simpelthen release-spotten her. Lille aluminiumsknap, så man kan reveal, hvad der er inde i. Og her har vi simpelthen flasken. Jeg skal lige have den her lige slip ud, så den løsner sig. Altså jeg er glad for, at du gør det, fordi altså, jeg vil... Du kan jo allerede se nu, at de her europæiske sherryfade, hvad de gør ved en farve, og det er jo fuldstændig naturlig farve på whiskyen. Ja, det er jo helt vildt. Den er super smuk, altså den er næsten sort. Helt unik. Og så ser man herinde bagved, der får man lidt mere close-up på London igen, hvor man også kan se bygningerne. Og igen, Themsen går ned, nogle af de høje bygninger. Det er flot lavet. Så det er ret flot lavet. En anden ting, hvis man vil vide lidt om
Den rejse, de har været igennem, Rockabrødrene og Steven Bremner i London, med at møde menneskerne, bygningerne, det kulinariske London, så er der altså lige en billedbog, som man lige kan trykke ud der, og så kan man se billederne fra deres journey. Udover det, så vil jeg bare sige velkommen til Skoldbjørne og i Ringsted, og der må være en heldig forbruger der. Altså det du ikke ved, at jeg faktisk har købt den, så lige om lidt skal den bare ud i bilen igen. Nu får vi se. Ja. Og tak fordi du var med. Det var en fornøjelse. Det var det virkelig. Og i lige måde, Mads. Tak.